Nu har jeg holdt i den her, jeg siger ind i den. Jeg skal se, hvordan den er bag. Thank you.
50 mm beton. Værsgo at skyde. Sådan set lidt mere, end hvad en almindelig husvæg har. Ind i bygningen, uden at risikere nogle af vores brandfolk, og der er simpelthen blandet